Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det min første gang, jeg nogensinde har lavet en video, og jeg så meget om YouTube. Jeg har ønsket det rigtig lang tid at blive YouTuber, og jeg har set rigtig meget Jasmine. Så skriv lige i kommentarfeltet, hvis I også elsker Jasmine ligesom mig. Og Morgenmønster, han er så lidt fjollet, men jeg kan godt lide at se hans videoer og det hele. Ja. Og så skriv også lige i kommentarfeltet, om I også kan lide Morgenmønster. Og nogle gange ser jeg Sanne Family, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg ser det ikke så meget mere, men ja. Det her er min første gang nogensinde, jeg nogensinde har en video, og det er jeg stolt af. Jeg er stolt af her i dag, at jeg har prøvet det for første gang. Her i dag, at jeg vil tør. Eller jeg har altid tørt, men jeg har også altid vil, men fik lov. Og det har jeg virkelig glædet mig til lang tid. Så når den her video bliver lagt op, så håber jeg har den bedste dag. Hej hej.